Hej alle sammen. I år er det 20 år siden, at Nintendo udgav det første Pokémon-spil i Japan. Og i den forbindelse så udgiver Nintendo nogle forskellige Nintendo 2DS'er. Og i den forbindelse har de sendt en af dem til mig. Og det, den jeg valgte, det var den røde version, som I kan se her i videoen. Jeg valgte den røde version her, fordi det allerførste Pokémon-spil, jeg fik, det var Pokémon Rød. Og jeg elskede Pokémon, da jeg var lille, og det gør jeg faktisk stadigvæk, og jeg synes, de nye spil er rigtig, rigtig gode. Den her 2DS, den udkommer den 27. februar her i Danmark. Og du kan vælge mellem tre forskellige versioner, den røde, den blå og den gule. ToDS-maskinen kommer med nogle klistermærker, som man kan bruge til at dekorere sin ToDS med. Derudover kommer maskinen også med en kode til et specielt tema, som man kan downloade fra Nintendos eShop. Og I kan se, hvordan det ser ud her i slutningen af videoen. Som I kan se her, er noget af det mest interessante ved maskinen, at de originale Pokémon-spil er installeret. Eller det vil sige, hvis du køber den gule version, så får du det gule spil. Hvis du køber den blå version, så får du et blå spil. Og hvis du køber den røde version som her, så får du den røde version af Pokémon-spillet. Det der er lidt sjovt, det er, at der faktisk er tre versioner installeret på den her maskine. Der er en fransk version, en tysk version og en engelsk version, som er den version, vi fik i Danmark tilbage i 90'erne. Noget, der er lidt sjovt, det er, at dengang der brugte man jo rent faktisk nogle fysiske kabler til at bytte Pokémoner og battle mod hinanden. Fordi man ikke kan gøre det her mere, så har Nintendo faktisk lavet en lille fed update til de her Gameboy-spil. Og det er, at man faktisk kan bytte og battle med hinanden over Wi-Fi. Hvilket er en super fed opdatering, fordi det er så essentielt i de her spil, at man kan bytte med hinanden for at få den komplette samling af Pokémoner. Jeg håber, at disse optagelser vækker nogle nostalgiske minder hos folk derude. Det gør de i hvert fald hos mig. Jeg kan huske, at jeg fik samlet alle 151 Pokémoner i Pokémon Rød. Og det gjorde jeg, fordi jeg havde en ven fra Sverige, som havde fået Mew i en af de her bokse, man kunne downloade Mew i dengang i 90'erne. Og den fik jeg byttet mig til, og derfor havde jeg 151 Pokémoner. I dag kan du faktisk gå ned i BR og få en kode til Mew, så skynd jer ned og gør det. Det har jeg i hvert fald gjort. Jeg håber, I synes godt om den her unboxing. Jeg havde det rigtig, rigtig sjovt med at filme den fra alle mulige forskellige vinkler. Det er faktisk sådan, at jeg skal til Japan her i næste måned. Her i marts er det så. Og jeg skal blandt andet se nogle af de Pokémon-centre, som er åbnet i Japan. Og der åbner faktisk et helt nyt Pokémon-center i Kyoto. Og jeg skal tilfældigvis være i Kyoto. Så jeg regner med at filme nogle videoer dernede fra, som jeg kan dele med jer, så I kan se, hvordan det er rigtigt at være i Japan. Jeg håber, I kunne lide den her video, og husk selvfølgelig at efterlade den et like. Men kast også lige en kommentar, hvor I fortæller, hvilken version af de her 2DS'er, som I vil vælge, hvis I skulle gøre det. Tak for det. Vi ses. Abonner på vores kanal og hjælp os meget gerne ved at dele vores videoer med dine venner.